Mit navn er Freja, og jeg er i praktik her hos BV Veritas i forbindelse med min 9. semester på Aalborg Universitet, og jeg arbejder med livscyklusvurderinger og miljøvaredeklarationer. Jeg sidder konkret og udarbejder miljøvaredeklarationer. Det er en bestemt måde, man laver en livscyklusvurdering på, typisk i forhold til byggevarer. De bliver så brugt som data, når der skal laves en livscyklusvurdering af byggeri i Danmark. Der kommer nemlig lovkrav om, at der skal laves LCA, eller livscyklusvurderinger, på byggeri fra 2023, og derfor er det vigtigt at have data på de byggevarer, man bruger. Så det sidder vi og udarbejder, og det er så sådan en livscyklusvurdering, som tredjepartsfaciliteres, så man kan stå inden for den måde, det er lavet på, og det data, der er inkluderet. Jeg synes, det er mega spændende, fordi at livscyklusvurderinger og miljøvaredeklarationer kan bruges til at forbedre produkter, sådan at de udleder mindre CO2, eller at man bruger ressourcerne bedre, også i forhold til cirkulær økonomi og hvordan man genbruger og genanvender. Så er der rigtig mange fordele ved at få lavet sådan en vurdering, for så har man en masse data på, jamen hvad sker der så, hvis man går over til biogas, eller skærer ned på sit vandforbrug eller sit energiforbrug. Hvilken betydning har det så for miljøpåvirkningerne fra ens produkt? Jeg valgte BV Veritas som praktiksted, fordi de havde en fuldtidsstilling, som jeg ville have søgt, hvis jeg var færdiguddannet. Så jeg ringede ned og hørte, om de ikke også kunne bruge en praktikant. Og det kunne de heldigvis, så jeg har fået lov til at få en masse ansvar og en masse frihed. Der er stor forståelse for, at jeg også er studerende samtidig. Men samtidig får jeg også lov til at deltage på lige fod med mine kollegaer. Så det er super fedt bare at blive kastet ud i det og få prøvet sine kompetencer af. Linket mellem min uddannelse og praktikken handler meget om de her arbejdsopgaver, jeg har. Jeg har stor frihed fra universitetet til at finde ud af, hvad er det, jeg synes, der er spændende, og hvordan kan det så bruges. Så jeg kigger rent praktisk på, hvordan de her miljøvaredeklarationer bliver lavet i dag, og hvordan det så kan forbedres, og hvordan hænger det sammen med teorien og de standarder og de regler, der er på området. Så det er rigtig spændende at få lov til at prøve sin viden af i praksis og se, hvordan er det så egentlig at være rådgiver. For på universitetet har du meget frihed til selv at bestemme, hvad du synes, der er spændende, men som rådgiver har det større betydning, hvad kunden ønsker og hvad kunden har brug for. Så det er rigtig godt at få sat det i perspektiv.